Okay, du er i vatter nu og filmes. Der filmes, okay. Kære klassekammerater. I dag vil jeg meget gerne fortælle jer noget om kvalitet. Ikke bare kvalitet på random ting som skolebøger og andet ubrugeligt crap, men kvalitet på gode produkter. Her snakker jeg selvfølgelig om lakridspiber. Der er den store brist på lakridspiberne i dag. Det er jo klart, at de mangler krømmel, og krømmel er jo det essentielle for lakridspiben. En lakridspibe er simpelthen ikke en ordentlig pibe uden krømmel. Færdig. Så her vil jeg gerne lige forklare, hvorfor det er, og argumentere hvorfor, at der skal selvfølgelig være lakridspiber på krømmel. Krømmel på lakridspiberne. Hvad hedder det nu? En af de... først vil jeg lige fortælle noget om kvaliteten på lakridspiberne. Altså, krømlet er jo en klar indikator på, hvor god kvalitet lakridspiben er. Det der sker, at i dag, der kan man kun få krømmel for sin lakridspibe, hvis du køber den i en kasse af mærket Skippers Pipes. Men hvis du derimod vil have den enkelt, så kan du ikke få krømmel for lakridspibe. Og så er den også indpakket i plastik, hvilket gør, at lakridspiben bliver meget blødere og sådan lidt fesen i det. Og det skal lakridspiben jo selvfølgelig ikke. Lakridspiben, der skal være sådan lidt hård i det, og sådan lidt, så man får fornemmelsen af, at der står med rigtig pibe, og der skal være glød i. Ellers så er det jo fuldstændig umuligt at opretholde den her illusion om, at man står og ryger en rigtig pibe. Så kan det jo være lige meget. Og det er jo også en af grundene til, det er jo faktisk hovedformålet med min argumentation, det er, at det hjælper jo på folkesundheden, når der er glød i sin lakridspibe. Og nogen måske sige, det er fjollet, altså krømmel eller ej, lakridspibe er stadig lakridspibe. Nej, det er den ikke, fordi at nu skal høre. Folk, der ryger stærk tobak, de tænker måske, ej, jeg holder aldrig op. Det går ikke, jeg skal have min pibe. Men så er det jo så, at de kan gå over til lakridspiber. Sådan. Men er der noget ved at ryge lakridspibe uden glød i? Det tror jeg ikke. Der er jo ikke noget ved at stå der med sin lakridspibe, og så have det slukket. Det er jo fuldstændig åndssvag oplevelse. Det er jo ligegyldigt så. Så kan man jo, altså, så kan man lige så godt bare spise lakrids. Det er jo bare åndssvagt. Og trist. Helt ærligt. Så man hjælper folkesundheden ved at have krømmel på lakridspiberne og giver tobaksrygerne en mulighed, en udvej for at stoppe tobakken, begynde på lakridspiberne og så få bedre lunger og få et bedre og sundere liv med lakridspiber med krømmel. Derfor siger jeg til jer, er der en gyldig grund, helt ærligt, er der en gyldig grund til, at der ikke længere er krømmel på lakridspiberne? Nej, det tror jeg ikke. Så tilbage med krømmel på lakridspiberne.